Så er det blevet morgen på varecampen efter en god nat søvn. Og efter at have voldeligt pryglet alle menneskene meget voldeligt og råbe. Hej René. Har du sovet godt? Ja, jeg har sovet længe godt. Jeg blev vækket af en random pige, som vi åbenbart havde stjålet nogle nøgler for til en bil, men det fik vi heldigvis klaret meget frisk på morgenfatten. Vi har fået indbrud af soverejslutter, a.k.a. Malte Elvers, swine for mig godt. Men vi tror, vi har en passende samtale. Vi har nogle lange rødfrier, og jeg har hørt, at hans røv var ret stram. Jeg har en stiv køk. Efter skal I se, hvad vi gør med. Hvis jeg ikke så meget fejl, så er det her Hans Fejlberg, den skrækindjagende, den diktaturiske, den frygtindgrydende menneskeæder. En gang var han, en gang. Nu er han bare en hjælpeløs skidt. Se, han er ikke en. Og da han ligger i en sovebus, og jeg har en helt fuld kaffe. Se, nu slår han. Og som Malte plejer at sige, nu eskalerer det. Nej, det kaffe er overalt. Det eskalerer, Hans. Ja, det skal bare lige for deltagerne af sig. Han har stadig hår på hovedet. Mere kaffe. Gene Kadama. Hvorfor der ikke bliver et tidspunkt? Hans. Det er lort. Morgen, dreng. Det er ikke morgen. Nej, det er Jeg kan se, hvordan der er ude for sig ud. Ja. Du er allerede i udstyr det hele. når folk lutter ens sovegrej, hvor man skulle hellere finde noget andet at ligge og sove i. Og ikke med alt det, der stjal dit? Jo, men der er en, der stjal min sovepose. Der er nogen, der tog mine 2 tæpper, og så nogen fuldskæld. Assholes, her. Ja, så smadrede mig også, hvis de gør det igen i nat, for det var fucking koldt. Ja. Ej, det er sgu skide koldt, mand. Pissefugtigt. Kameraet var helt dukket. Det var ikke til at overløbe, det var til at overløbe, men det var koldt. De ved jo godt, hvad han i virkeligheden mente. Han skal male brædder. Hvem skal male brædder? Kasper Hall, det lede røvhul. Kasper Hall, sådan en møgbitch, bailer os her klokken 9 om morgenen. Jeg væk mig. Det er en ting. Jeg hader at blive vækket. Jeg hader snakke lidt. Og den næste ting, det er, så kommer han frem her. Jeg hader alle. Hans. Er det Malte, der er, så ligger det over snaver? Lige hurtigt, mens alle kan huske. Hans, det er kun Lasse og dig, der snaver på internettet. Haha. Så er vi godt. Hold de kæft, vi er ikke næsten begyndt på de her. Fuck. Det er rundenumsen, eller hvad? Også det. Jeg ved ikke, om det blev sagt i går, men Wolfgar, han blev karakterdræbt foran os alle sammen. Nej, hvad? Jo. Wolfgar døde ikke. Det tror jeg, han slår. Ja, men det er jo lige meget, når vi har medics. Jamen, dør jo ikke. Jeg skal lidt sammen for, at han er karakterdræbt. Hvem har sagt, han er karakterdræbt? Ham, der gjorde det. Seriøst? Ej, fuck ham, mand. Prøv nu at høre, Okay. Nikolaj. Jeg Okay. tror ikke rigtigt, du kommer ind i ryggen her. Nej, bare rolig nu, Nikolaj. Han kommer bare og siger, hvad Det han var har bare fået det, jeg fik at vide. Jamen, du fik det Og med ham, så en ikke? anden ting, Og så siger vi- den der en trykspark, der ham. Jeg tror, det er meget stor, meget stor ting, du skal stoppe med igen. Kan jeg ikke lide. Og jeg ved ikke, om der også gjorde det. Der er også en, der tryksparkede, eller i hvert fald gav et meget godt los til Tine. Og også meget sur over, at det ikke er ulæsigt hjørne, hvis man bare gør en ting forkert, så slår jeg alle dem eller får dem også ud af Oranje. Babu. Velkommen til Oranje. The place of klynkerøve. Jeg hader alle. Men kom nu også, så vi kan få noget morgenmad og komme til i fængsel. Det er rent nok. Jeg prøver at se det nu. Mikkel, du er morgenmadsmaster. Og som sagt, næste gang, så lad os bare holde os tryksparken til os selv. Fuck nej. Sebastian slår mig 8 gange i hovedet. Bare kameraet. Nej, Miniman vil filme mig, hvis jeg fortæller dårlige ting om alle. Ja, vi filmer. Vi er klar. Alle Oranje er bøsserøv. Alle i Oranje.
Først slår de en 8 gange i hovedet, og så tryksparker man dem en lille smule, og så klynker de over det. Så karakterdræber de en ved at skære halsen over på en, uden at røre halsen. Så er det død. Nej, jeg bliver nødt til at Jeg så det, og det gjorde alle de andre også. Ja. Han lyver. Well, så simpelt er det. Malte siger, det er dumt om røvhullet. Han er dum. Røg op og spænder bælte, hvor stund har guld i munden. Hold lige kæft, Lasse! Det er til gengæld, jeg ikke kan lide. Mit guld smager Det er, når jeg lige pludselig vågner og tror, nu er I Lasse. Står du der og bruger alt batteriet? Det er klokken 5 om Ja, okay, morgenen. det er så mit batteri. Vi har nogle naboer, der larmer klokken 5 om morgenen, lad os folk sove. Surt. Hvad er det, I vil have? Jamen, hvad skal jeg for Lasse? Han lå og hørte radio, han lå og hørte radio og snakkede til dem. Ja, vi laver ikke afgrød, vi laver havgrød. Jeg glæmede Weird ass! Men vi laver havgrød, fordi det er 10 gange hjemme. Det er kopper, så tager du nogle havring og lidt med noget stykker. Sucks my balls. Vi laver også med til alle andre, så vi hører. Nå, det må vi lave morgenmad. Så smuk er vi altså heller ikke om morgenen, det behøver at dokumenteres det hele. Der er nogen, der er koldt med, og det. Den lugter altså lidt af B, det der skin, Fejlberg. Nej, du lugter lidt af bag. Jamen, det er fordi, jeg har brugt det til det. Kan du se alt det her? Det lugter lidt af bag. Og billig øl. Lugter det af bag og billig øl. Hvad sagde så? Vi kunne lave noget. Jeg kan godt holde lidt op for Hans. Nej! Jeg kan godt kysse dig med en fingerregel. Nå, René render rundt og leger penge-inquisitør. Ja. Ja. Anne! Du er nar. PS, du er lort. Det er det eneste, jeg har lært til den her Warhammer. Hey, Så er fed man jakke, Malte. Og så er man ikke må slås med Thomas Kyrsting. Thomas Kyrsting har handsker med metal. Nej, det var jo ikke det var problem. Problemet var, at han whinede. Og han ikke kunne finde ud af at slås med svær. Så han smed det i hver gang, og så spurgte jeg, jamen vil du gerne lave ham? Nej, der kom bare et eller andet, så jeg hele tiden smidt mit svær, fordi jeg gerne vil, okay, det var sygt. Når du udfordrer... Sådan er det, når man er politimand, så er der bare lidt galt i hovedet. Ja, når man udfordrer en til duel, så bruger man fandme sit svær. Bruger man sin knibbel? Jeg har et skjold, du har et svejhænder, lad os nu få en ordentlig duel, hvor jeg vinder. Alle politimænd, det er bare nogen, der kompenserer for, at de har mangel på kontrol i deres liv. Ja. Og nu skal du ikke være så fordømmende over politimænd. Politimænd, det er gode mænd, som der opretholder fascismen. Jeg mener selvfølgelig lov og orden. Hvad er det også? Og så er alle de der autonomer, der tænker, og politimænd, så må vi hellere lave Jeg siger ikke, de autonomer er bedre, jeg siger bare, politimænd er også nogle fuckhoveder. I stedet for det der Politimænd er gode mennesker. Jeg hader alle mennesker. Politimænd, det er de retfærdige mennesker, der sparker og slår hjemløse. Jeg elsker tilfældigvis politiet. Ja, her nyder vi så et koldt, dejligt morgenmåltid. Og det er bare lækkert. Det er den pureste havregryn med mælk. Og sukker? Ja, det er værst, der skal prøve sukker i. Nej. Skide godt. Martin, du er på. Sig noget. Forklar, hvordan du laver mad. Gør jeg heller ikke. Andre laver mad. Og jeg er helt i nærheden. Polly, what a cracker! Sådan, Mini. du. Se det. Hvad? Ja, vi er jo her udsat endnu et Team Barbarian run. Hvad er dine tanker på det? Det bliver skide godt. Vi bliver 21 mand, der skal vise de her Lorentz spillere, som er bygget af kaffe og kage, om hvordan rollespillingen i virkeligheden er. Jeg har været ude før, og vi har vist den, så hvordan kan vi gøre det, men nu er vi flere, større og bedre. Den her gang, selv mountainbikerne vil prøve at frygte os, inden dagen er slut. Du skal ødelægge bare roligt. Det bliver skide godt. Jeg elsker det. Nej, det modeste, det var bare, jeg tør kæmpe uden arme. Sparker mi løgne, sparker mi løgne.